Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil prøve at vise jer i dag, hvordan jeg sover de der rovsilkepalander, eller blodblomst hedder de. Jeg har frø hjemmeavl her fra sidste år af. De ligger i den der, men det er de små mørke, I kan se. Der tager jeg simpelthen drivhus, fordi jeg synes, det er nemmest at så i. Og der tager jeg simpelthen og fylder noget så og prikkeljord i, i en af de små potter her. Fylder den sådan rimeligt op, fordi der skal kun cirka en halv centimeter jord ovenpå. Sådan der, så tager vi lige noget vand. Det kan godt være, at vi skal have mere jord i, det skal vi. Sådan der. Trykker det lige let til. Så tager jeg frøene, som jeg har haft i vand i 24 timer, i noget lunken vand, ligger her i. Så tager jeg dem simpelthen og smutter dem op på her. Aha. Det er ikke nemt. Og grunden til, at jeg har dem i vand, det er simpelthen fordi, at det fremmer spiringen. Altså, det kommer til at gå hurtigere, når jeg lige har lagt det blød der. Men jeg kan prøve at se, om I kan se dem. De ligger i den her. Det er nu ikke de hvide, det er de der, der ligger lige der. Men jeg tager så cirka en halv centimeter jord og putter over. Det er jo ikke meget. Og så trykker jeg det lige let til. Ikke hårdt, men bare lige sådan, at frøene får fat i jorden og vandet. Jeg så dem her i januar og marts måned, så de kan nå, fordi de har faktisk en lang vej at komme op med. Jeg skal nok vise jer et billede. Jeg stiller dem ved 18 til 25 grader, og de kommer jo selvfølgelig under glas her, eller under låg, hvor jeg har sådan en udluftning, der lige over en af, men den kan jeg vise jer senere. Der går cirka 10-20 dage, før de spirer, og nogle af dem kan også godt være lidt langsommere. Det er op og ned. Det er heller ikke sikkert, at alle frøene kommer. Men når de er til efteråret her, eller når I stiller dem ud her en gang i sommer, når frosten er væk, så til efteråret, så kan I tage dem ind og stille dem frostfrit. Og så først på sæsonen her, altså februar, marts, april måned, der kan I så klippe dem ned til en cirka 10 cm højde, og så skyder de simpelthen igen. Så det er nogen, I kan have år efter år efter år, hvis I sørger for, at de står frostfrit. Men jeg synes, I skal prøve blodblomsten her og se, eller silkeplante, som den også hedder, den, ja, jeg lægger et billede ind, så I kan se den. Hvis I ellers har spørgsmål, skal I stille dem herunder, eller også kan I gå ind på min hjemmeside, mettemaut.dk. Der kan I se meget mere om blodplanten, rovplanten her. Og så kan I skrive til mig, hvis der er et eller andet, I er i tvivl om, eller et eller andet. Håber, I kan bruge det. Kan I have det godt? Hej hej. Så er der de der råb. Silkeplanter, som blev sået den 6. i 3. og i dag har vi den 25. Og det er, ja, det er nogle 50 og 2 måneder eller cirka eller sådan noget. Det er dem, der står hernede. De små nogen, der kommer der. De tre der. I kan se. Og de bliver også store. Og når de bliver store, og de kommer ind igen til efteråret, så kan I klippe dem ned, så de skyder igen. Så det var lige, hvad jeg ville vise her for i dag. Eller for nu.